Ja, rundt det er også en kropsform, men der findes altså også mange andre forskellige kropsformer, i hvert fald når vi taler om kvindelige former. Godmorgen og velkommen igen, Pia og Rebecca. Tak. I er personlig shopper og stylist, og I har klædt disse 4 modeller på. Og vi har 4 forskellige kropstyper. Det er timeglas, pære, æble og gulerod, så smukt hedder det. Ja. Og hvis vi lige sådan igen gennemgår de forskellige, og så går igennem, hvilke slags jeans I så mener, man skal gå efter. Ja. Hvis vi starter med timeglasset, og Cecilie. Hun har fået nogen på, der er lidt høje, og lukker hende bagpå. Kan lige prøve at vente om gang. Så lukker helt op her, så man også kan se en flotte runde numse, hun har. Ja, fordi timeglasset er karakteriseret ved... Med at have nogle hofter, og der er det vigtigt at få noget, der holder fast på hofterne, så man ikke får... Altså, typisk så kan man, hvis bukserne er for lave, får man sådan en delta-stik ud, og det er ikke så pænt, hvis man har en lidt strammere bluse på. Det kender jeg jo godt selv. Ja. Det ser lidt uheldigt ud. Og så skal hun helst noget, der er lidt smalt på og lidt stramt, så man også lidt fremhæver hendes figur og fremhæver hendes talje. Så altså taljen er det, der skal fremhæves. Der skal være plads til bagen og lårene og smalt i benene. Lige præcis. Det der par jeans, det er en akne? Det er en akne, en model, der hedder Needle, som er rigtig mange piger begyndt at gå med, fordi den netop er høj og holder fast, og man føler sig lidt holdt inde. Også når du bukker dig, at du ikke får håndværkeren. Ja, håndværkeren, som er, hvor man lige kan se den der, man lige kan putte en 5 kroner ned i. Ja. Akne er et relativt dyr mærke. De koster op til 1200. Man kan jo også få billigere. Ja, altså nu har jeg lige taget eksempel her, som for eksempel Cheap Monday, som nogenlunde det samme. De er en lille smule lavere, men det vil ikke gøre noget. Den jeg har på, jeg har jo også et timeglas, den er en tand lavere. Jeg bryder mig ikke om, det bliver for højt at gå op omkring min navle, men den går stadigvæk ind i hoften. Ja, så man kan altså få bukser også ned til 300-400 kroner. Vi går videre til pæren. Hvad er udfordringen der? Jamen, udfordringen for pæren er at have et par jeans, hvor der er plads til lår og bagdel, og som så stadigvæk går ind i taljen, fordi pæren jo er mindre i overkrop end i underkrop. Plus, at der er vidde i jeansene for neden, fordi hvis de her jeans ligesom var sådan her smalle, så bliver det her meget større, der bliver mere fokus på det. Hvorimod, når de kommer ned og er lige benene, eller med lidt bootcut, som jeg også har nogen med, så nedtoner det her parti heroppe. Og så sidder de jo... Cut hedder det, hvor de går lidt ud. Ja, det er nemlig rigtigt, men de sidder jo sådan her. Ja. Og bootcut, det er de her. Godt. Så der er plads til det hele der? Der er plads til det hele her. Og vi skal jo sige, at alle de her mærker, vi viser her, de ligger inde på vores hjemmeside, godtv2.dk. Hvad er der at sige om pæreformen? Æble, undskyld. Der er så mange frugter. Æbleformen har ingen lår og ingen bagdel. Og her der er der faktisk på bukser, der sidder til og giver noget talje heroppe, fordi, gør jeg lige sådan her, det gælder om at holde ind her, så man ikke får en fløderand, der kommer frem. Og så sidder de også pænt hertil, taget betragtning af, at det er en flad bagdel og næsten ingen lår. Så man fremhæver altså benene også her? Fremhæver benene og holder ind på maven. Jeg får lidt numse. Så er der gulerøden, som er den drengede version. Ja, hun har fået et par rigtig højt taljede bukser på, for at hun skulle få lidt talje. Og så har hun lige lånt mit bælte, og det er en rigtig god ting, hvis man gerne vil fremhæve sin talje, det er at sætte bælte i, eller et eller andet. Det kan også bare være et stykke stof, men det gør bare ret meget, at man lige får lidt ekstra ind. Og ja, der er ikke så meget at sige, at hun har da fået lidt talje. Prøv at vente op, bare ligesom man kan. Og jeg ser numsen, at hun kommer til at gå ind på ryggen også, ligesom et timeglas for eksempel går ind bagpå. Jeg vil sige tak til jer modige figuranter her, der har ageret forskellige frugter. Også tak til jer to. Ja. Og I har altså lagt priser på alle de bukser, vi har vist her, og andre prisforslag. Og man kan altså også læse, hvilken slags kropstype man selv er. Det er inde på godtv2.dk. Tak skal I have. Og nu skal vi op i køkkenet, fordi man må godt spise lidt mad.